Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg fået en Shein-pakke, og jeg vil bare lige vise, hvad jeg har fået i den pakke, så let's go! Okay, vi kan starte med de her. En ting er nok, hvad er det? Er det sokker? Nej. Det er sådan nogle, du kan sætte på benene. Det er sådan nogle varme noget. Jeg skal ikke lige vise det, måske til sidste videoen, hvordan de sidder. Jeg er ikke sikker på, om jeg gør det, men det kan godt være. Men det er sådan nogle varme ting til benene. Så ja. Så har jeg også fået de her træningsbukser. Og der er telefonlommer i siden her. Og så er der bare sådan nogle normale nogen, og så den gennemsigtige her. Så det næste, jeg har fået, det er 2 bælter. Og det er bare det samme, bare i sort og hvid. Og jeg elsker de bælter. Jeg har prøvet på, så jeg synes faktisk bare, de sådan er virkelig pæne. Så vi kan se, så har jeg også fået det her nattøjsæt. Med den. Wow! Nogle bukser. Ja. Og så har jeg også fået den her sløjfe halskæde her. En sløjfe halskæde i sølv, og den er virkelig, virkelig pæn. Det sidste, jeg har fået, er de her fake okser. Og det er egentlig faktisk, bare til skolen, fordi man kan sko på min skole, først når man kommer i 7. Og så kan jeg tage en slutsko med, eller et eller andet. Ja. Så det var faktisk det Shein haul, og jeg håber, I vil følge med i min næste video. Jeg ved ikke, hvad det ender med, om det er vlog, video, gorilla me, haul, I don't know. Så ja, håber, I vil se med og subscribe og like og sådan noget. Så ja, vi ses!